Thank you.
blevet testet hernede, og der er blevet kontrolleret og så videre, og nu får vi altså at vide, vi så småt er ved at være klar med premierforrækkelserne, vi skal have hyldet dagens etter, toer og treer. Og skal vi ikke bare få gang i det og se årets treer ved DM-finalen 2019 på podiet? Skal vi give noget, Mikkel Andersen? Claus Ørts fra KLS, fra Ulvedal selvfølgelig, og også fra Bramming Plastindustri. Og stort tillykke, altså til aftens, eller eftermiddagens treer. Vi giver ham en hånd i en omgang, mine damer og herrer, Mikkel Andersen! Thank you.
Sådan, stor tillykke til nummer 1, 2 og 3. Og så skal vi selvfølgelig også huske, der var en fjermand i finalen. Sine Sø havde også en fantastisk eftermiddag her på Korsbanen. Stort tillykke en omgang til danske mester Chris Vennerstrøm. Tillykke til Niklas Ågaard og tillykke til Mikkel Andersen. Flot kørsel af alle tre her i finalen. Og tak for den store tilslutning på lægterne. Tak for en fin eftermiddag. Kom nu rigtig godt hjem alle sammen og nyd fortsat søndagen.